Ja, gutter og gutinder, så har vi 9 dage tilbage med frihed for menneskeheden. Det er jo i dag den 15. maj, og det er jo selvfølgelig den 24. maj, at vores sindssyge politikere går ned og underskriver den her vanvittige pandemiaftale med WHO. Jeg har brugt cirka et halvt år på at informere folket om det her, både i mit radioprogram Jeres Corner, men også i mange andre radioprogrammer og tv-programmer osv. Jeg er en af de få tv-værter og radioværter i Danmark, som har gjort alt for at informere befolkningen om det her. Så nu kunne jeg godt tænke mig at vide her under den her video. For jeg har jo hele tiden sagt, at der er ikke ret mange af de store medier, der gør noget ud af at fortælle befolkningen de her ting. De er meget stille omkring det her. Og det er jo fordi, de tænker på, at vi skal jo ikke miste vores mediestøtte og alt det der ulækre penge, man nu får for sådan noget. Eller, ja, jeg ved ikke helt hvorfor, men de har sikkert nogen interesse i at holde deres mund. Men skulle der være nogen enkelt derude, der har faktisk prøvet at informere befolkningen om det her, det skal ske. Og nu mener jeg selvfølgelig ikke jer, der sådan siger, det er fantastisk, at WHO de får lov at bestemme det og sådan nogle ting. Nej, dem der virkelig er kritiske for det her, fordi det er jo klart, at når en mand mere eller mindre kan sidde i WHO og sige, nu har vi en pandemi, og nu skal vi, alle landene skal lockdown, og I skal sprøjtes med alt muligt pis, som I ikke ved, om I krasser af, eller hvad der sker med jer. Det er jo vanvittigt. Sådan er det. Det er simpelthen fuldstændig uforsvarligt. Og jeg vil sige, det er en overgreb mod menneskeheden. Det er sådan, jeg ser det i hvert fald. Men det kunne være rigtig sjovt. Jeg har jo godt nok hørt fra en enkelt Danmarks Radio vært, som absolut mente, han i hvert fald havde helt frihed til at kunne gøre lige, hvad han har lyst til, og han kunne være lige så kritisk og så videre. Men jeg tror også, man kan faktisk også godt være kritisk med mange ting. Det er nok mere, hvis det ikke lige er noget, der passer ind med regeringen, så er det nok der, hvor det kniber lidt mere. Men okay, jeg skal selvfølgelig heller ikke vide det helt med sikkerhed, men det er jo bare mærkeligt, at sådan en vigtig ting, som nærmest burde have en folkeafstemning, altså at de store medier ikke bruger noget tid på det. Jeg har både skrevet til politikere, og jeg har skrevet til store kendte tv-værter, som virkelig kunne rykke på noget af det her. Men hvad gør de tilbage? De er tavse, de skriver ikke engang tilbage, de siger ingenting, for de er nok lidt bange for at kunne blive holdt op på det, måske, kunne jeg forestille mig. Så jeg er sikker på, at det går ikke godt, når at det her det bliver underskrevet. Det er jo alle 194 lande, der underskriver det her pis. Og vi skal jo huske på, det er jo kun det hele, hvis man skal sådan sige det kort, så gælder det jo bare om kontrol af mennesker, af befolkningen og penge og magt og så videre. Det er jo det eneste, det handler om. For vi har jo ikke rigtig nogen pandemier. Altså, kommer der måske en enkelt pandemi på 100 år? Ja, det er måske deromkring, måske. Jeg ved det ikke helt, men det er i hvert fald yderst, yderst sjældent, det kommer en pandemi. Og jeg tror godt, at et enkelt land godt kan håndtere en pandemi, hvis det endelig kommer. Altså, vi er jo ikke helt ude på landet, vel? Så det tror jeg godt, man gør. Man behøver sikkert skal have nogen, der fælles kan sidde og nogle korrupte mennesker, der sådan kan sidde og sige, nu har vi en pandemi, nu skal der tjæles penge. Nej, det tror jeg godt, at det hver land egentlig godt kunne finde ud af, hvis det endelig galt. Men jeg synes, at hvis der er, som sagt, nogen af jer i mediebranchen, der faktisk har gjort jeres forpligtelse til at informere befolkningen om, så vil jeg gerne lige skrive her under videoen, for det kunne faktisk være rart at vide, om der faktisk er nogle ganske få derude, der virkelig har gjort deres pligt, som de skulle. Det kunne være fedt. Men
Jeg er i hvert fald en af de få, det er jeg næsten sikker på. Ja. Men som sagt, vi 9 dage tilbage med frihed. Jeg ved godt, det hele det kommer jo ikke fra dag til dag. Det ved jeg udmærket godt. Det er blevet skrevet under og så videre. Ja, så går det jo et stykke tid og sådan noget. Men jeg er næsten sikker på, at til efterår eller slutten af i år, så kommer den første pandemi. Og hvis den ikke kommer i slutten af i år, så kommer den i hvert fald helt sikkert på et eller andet tidspunkt næste år. Og så bliver det selvfølgelig bare fortsat derudaf mere eller mindre hvert år med et eller andet pis. Og vi så det under coronaen også. Altså, der var der selvfølgelig ikke skrevet under. Men prøv at tænk, hvor vanvittigt det var dengang. Vi blev udskammet os, der ikke ville vaccineres. Altså, hvad er det for noget? Og en statsminister, der går op og siger, at jamen, det gør ikke noget, vi gør det besværligt for dem, der ikke er vaccineret. Bare fordi vi ikke hopper på det der lort. Det er da ikke ens betydning med, at vi skal straffes for det. Altså, hver fjols kan der regne ud, at hvis der kommer en eller anden sygdom, ja, så får man jo ikke opfundet en vaccine, der er parat til at blive sendt ud i befolkningen inden for et år. Altså, helt ærligt. Det er der ingen mennesker, der kan... Altså, jeg forstår ikke, folk de hopper på det der. Altså, det er helt vildt jo. Normalt så tager det måske 5-6 år at opfinde en vaccine, måske. Og det tager næsten lige så lang tid at få den godkendt. Men vi havde simpelthen en regering dengang, der gik ud og sagde, at jamen, nu havde vi vaccinen, og folk de skulle i hvert fald vaccineres mod det her, og man måtte gerne gøre det besværligt for de ikke vaccinerede. Så prøv lige at tænke på, hvilken overgreb det faktisk er mod de her mennesker. De faktisk ganske få mennesker, som valgte ikke at hoppe på det der. Fordi de folk, de måske ikke engang er klar over den dag i dag, det var, at de faktisk var med i et forsøg. Hørte de nogensinde nogen tale om, at den ikke engang var godkendt? Det vil jeg jo sige, når der kommer en vaccine, og man sådan presser folk til at skal have den der vaccine. Er det så ikke ret vigtigt, at man fortæller befolkningen, at den ikke engang er godkendt? At de sådan er med i en form for forsøg? Det vil jeg da sige, der er ret vigtigt. Men nej. Det blev da skam holdt rimelig hemmeligt. Der var i hvert fald ikke nogen, der havde travlt med at fortælle om det. Det må man da, kan man da roligt sige. Men man kan jo håbe, folk de er blevet klogere nu. Man kan nok ikke helt stole på dem, man burde kunne stole på. Det har vi ligesom set efterhånden mange gange, ikke? Så, nej. Men nu ved I i hvert fald, 9 dage tilbage. Frihed til folk er døde. Og jeg ved i hvert fald, jeg kan i hvert fald sove roligt om natten, for jeg har i hvert fald gjort min pligt. Ikke fordi jeg er... Jo, jeg er en mediemand i stor stil, men det er jo mere inden for showbiz, kan man så sige. Men alle de her professionelle mennesker, som er i nyhederne, og dem, der burde talkshows om politik og sådan noget, dem, der virkelig, virkelig er dygtige til sådan nogle ting, at de er jo bare stille. De er bare stille. De gør ikke deres pligt. Nej. De gør ikke deres pligt. Så har jeg jo måttet træde på banen, altså det... Jeg kan jo ikke bare stå og kigge den anden vej og lade ligesom ingenting. Det er for sølle, altså det kunne jeg aldrig finde på. Så det er også derfor, jeg ikke gjort det, selvom i princippet ikke noget, jeg har specielt meget lyst til. Men jeg gør det af kærlighed til folket, kan man så sige. Og så kan folk jo selv tage stilling til, hvordan det var ledet, som jeg synes. I det mindste, at I har, ja, I har fortjent os alt at få det vide, så I ved, at det foregår bag jeres ryg, det her. Og jeg ved godt, det kan da godt være, at der er nogle ganske få, der har skrevet om det hist og pis, det skal jeg ikke sige. Men det er i hvert fald ikke det, der har fyldt. Og det er jo sådan noget, der burde fylde flere timer mere eller mindre hver eneste uge, fordi det er så, ja, så sindssygt og så får sådan en stor indflydelse på mennesker. Men igen, altså jeg må krydse fingre og håbe på det bedste, men jeg har ikke så meget tillid til det hele, det må jeg så sige. Men igen, kan I nu have en fantastisk dag derude og nyd de her 9 dage tilbage med frihed. Det er vanvittigt, men altså, jeg kan jo håbe, jeg tager fejl. Altså, men det tror jeg ikke, jeg gør. Men ja.
vi krydser fingre og håber på det bedste, fordi nu er der ikke rigtig andet at gøre, fordi der er ikke nogen, der har været med til at informere befolkningen om at ændre måske tingene. Altså ud over mig selvfølgelig, men igen, det kan være, at jeg tager fejl. Det kan godt være, at der er nogen, der skriver hernede, at de virkelig også har gjort deres forpligtelse til at informere befolkningen om det. Nå, men nyd den dejlige solskinsdag. Det er da i hvert fald en af de positive ting. Så kan I hygge jer derude. Hej hej.